Du står med en fin pokal. Hvad synes du, det var at bokse? Ja, det var dejligt. Min første kamp, og den har jeg så vundet. Så jeg er rimelig stolt. Du er rimelig glad af de tre omgange. Var du sikker på at vinde, at du havde boksen? Nej, jeg var lidt i tvivl. Jeg var nervøs. Så. Men det var også meget tæt kamp. 7-6 til dig. Hvordan ser det ud i fremtiden? Skal du ud og bokse noget mere nu? Jeg skal komme ud og gøre det bedre. Lige ved. Så vil du sige, næste år til Ribestævn, så er du med igen? Forhåbentlig. Tak skal du have. Tak. Selv tak. Hvad synes du om stævnen? Det var fint nok. Det var fedt. Hvad synes du om kampen? Har du nogen specielle favoritter? Ja, ham. Ham? Hvem er ham? Parkman. Okay. Går han det godt nok? Ja. Ja. Det er en af dem, der ikke vil snakke ret meget. Ja. Har du været her i flere år? Nej. Nej, det er første gang. Hvad synes du så om det? Det er godt. Det var meget fint. Jeg siger mange tak, og fortsat god aften. Tak lige måde. Få en tilskud hen. Hvad synes du om stævnen? Jeg synes, stævnen er godt i år, og det er dejligt at se, at det er flere publikum, som det plejer at være. Jeg synes, det burde være mange flere, der støtter op om sådan noget som det her. Nu er det 10 års jubilæum. Hvor mange år har du været hernede? Jeg tror, det er 4 eller 5 år, ja. Har du selv bokset i nogle dage? Nej, ikke andet end gage slagsmål. Hvad synes du om sådan noget, som sportsflipper ud og filmer og sender direkte på nettet? Jeg synes, det er kanon, at det kommer ud sådan, at det kan gøre, at måske det kommer nogle flere til næste år hernede. Til sådan noget som det her. For det fortjener virkelig noget opbakning, de unge mennesker. De lægger jo alt deres fritid, og de gør en rigtig god indsats. Så det synes jeg, det er dejligt. Hvad synes du om kampen indtil nu? Jeg synes, de har været gode, og de er retfærdigt dømt. Det må man nok sige. Vi siger mange tak, og fortsat god aften. Selv tak. Hvad synes du om stævnen indtil nu? Det er rigtig godt. Jeg glæder os at se noget røgfuldt lige om lidt. Hvad er det første år, du er? Ja, første gang jeg ud til. Er du her på grund, du kender en af bokserne, eller er det bare interesse for boksning? Det er, jamen selvfølgelig er jeg interesseret i boksen, men det er mest fordi, at der er en, jeg kender, der skal bokse med. Hvem er det? Det er Edis Fejs fra Ribe Boksklub. Han skal bokse som en af de sidste, er det ikke rigtigt? Gerne lidt. Jeg tror det nu er. Ja, i hvert fald efter pausen. Okay. Hvad synes du om kampene, der har været indtil nu? Har det været fight nok på? Ja, det synes jeg. Især den sidste kamp med en pause, så var der godt gang i. Vi siger mange tak og fortsat held og lykke. I måde. Så vi får en kvindelig tilskuer. Hvad synes du om stævnen indtil nu? Nej, du skal snakke med hende. Nej, det er ikke dig. Jamen, den er fin. Kender du en af bokserne? Jeg er selv medlem af Ribe Bokseklub. Hvorfor du så ikke ringe i dag? Fordi jeg lige har haft kyssesyge. Okay. Hvornår er du så klar igen? Næste år. Næste år. Næste år. Okay, så vi får en herhen for enden. Hvad synes du om stævnen indtil nu? Det er meget godt. Hvad, kender du nogen af bokserne, eller er du bare ind for lige at se, om der var noget for dig at bokse? Ej, jeg blev bare inviteret med ind. Så tænkte jeg, det kunne da være meget sjovt at se. Vi siger mange tak og fortsat god aften. Tak lige meget, Fem. Hvem kan være, du er kommet til boksning i aften? Ja, for det kommer med sådan et ris. Den der med sopperkamp. Er du sådan lidt nervøs nu? Ja, et ris sådan. Ja, er du nervøs? Ja, er du nervøs nu, når han skal ind i boksring? Ja, bokseren, ja. Du håber så, at han kommer helt skændt hjem i dag? Ja, måske. Ja. Vi må krydse fingre, og så fortsat god aften. Tak. God aften, du kan få. Har vi en af de trofaste hjælpere kommende? Hvad kan være, du hjælper bokseklubben hver med at sidde og tage tiden? Jamen, man skal jo hjælpe der, hvor man kan jo. Og man støtter gerne godt så mange, som Ribe Bokseklub er jo. Hvor der er mange frivillige, der går og hjælper med det. Og får det at hænge sammen. Du er selv en kendt ansigt i Ribe, angående boldklubben. Hvad kan være, du kom ind over det her? Det er et rent tilfælde. Jeg har kendt Jan i mange, mange år. Vi legede sammen som små drenge. Så ringede han og spurgte, om det var noget, jeg kunne tænke mig at hjælpe med, og selvfølgelig var det der. Så det er de 10 år nu? Nej, jeg har kun været med til at arrangere, hvad det hedder, selve stævnerne her. Så jeg tror, det er 4. eller 5. gang, vi har stævne. Men du er med mange år frem i tiden nu så? Jeg er med hver år, Jan han ringer. Jeg siger mange tak, Helge, og fortsat held og lykke. Selv tak. Hvad synes du om stævnen indtil nu? Jeg synes, det er fint. Jeg synes, det er godt. Jeg synes, vi mangler måske lidt. Den sidste kamp her var der rigtig knald på, men jeg synes, at vi mangler noget power. Så du håber, der kommer noget mere power her de sidste 5 kampe? Det er jeg overvist om. Jeg glæder mig til at se Jonas Svensson.
Jeg kan se, at du har hele familien med. Er I bare boksinteresseret, eller er det bare for at støtte Ribe Boksklub? Det er for at støtte et godt formål. Jeg synes, det er godt, man kan stable sådan en boksestævne på benene her i Ribe. Og jeg synes, det skal vi bakke op omkring i Ribe. Kan jeg sige mange tak og fortsat god aften? Selv tak. Hvordan kan være, du er kommet ind og se boksestævnet i dag? Jamen, jeg synes, det er sjovt at se, og ja. Det kan være, det skal være din næste sportsgren. Nej, det tror jeg ikke. Du har taget far med. Kan vi få ham til at sige et par ord mere, eller er han bare for generet, tror du? Nej, jeg tror, han er for generet. Jeg vil sige fortsat god aften til jer, og held og lykke. Tak. Hvad synes du om stadionet indtil nu, Finn? Det er da rigtig flot. Det synes jeg da. Men jeg synes, det er lidt synd, at der ikke er mere publikum til opbakken. Hvad synes du om kampen, der venter? Har der været fight nok på? Ja da, de gør, hvad de kan i hvert fald. Når du er unge knægte, det gør sgu fint. Du er en af dem, der sponserer stævnen. Hvordan kan det være, du gør det? Fordi jeg har haft en nevø, der har bokset en gang, så fik han lukket mig til at sponsorere det. Så vi bare hænge ved siden, jo. Det er noget, du så vil fortsætte med flere år frem? Ja da. Vi siger mange tak, Finn, og så fortsat god aften. Bare i hånden.